Goddag og velkommen til denne gennemgang af, hvordan du downloader og installerer GeoGebra fra nettet til din Mac-computer. Først lokaliserer vi Safari-ikonet. Det er her, og det ser sådan ud. Så trykker vi på det. Så kommer vi ind på en startside. Den skal vi bruge til noget. Så går vi op i URL-feltet. Det finder vi heroppe. Og der skriver vi geogebra.org. Og enter. Så venter vi lige lidt. I højre side af skærmen finder vi en linje, der hedder download, eller en knap, der hedder download. Den trykker vi på. Længere til højre nu finder vi en, der hedder programmer. Den trykker vi på. Her ser vi, at en af de 6 styresystemer er markeret. Det er macOS. Det er fordi vi sidder med en Mac-computer lige nu. Så vi trykker på macOS X. Og så venter vi såmænd bare lige lidt på, at den kommer. Sådan der. Så trykker vi på GeoGebra. Og da dette ikke er et farligt software, gør det ikke noget, at vi trykker åbn. Så vi ser nu, at GeoGebra ved at starte. Vi minimerer lige nu her. Og her kunne vi se GeoGebra. Det er den der er sådan her. Det der er GeoGebra, og den er simpelthen bare klar til, at du kan bruge den nu. Da selve programmet nu ligger i mappen overførsler, så vil vi flytte det til et mere sikkert permanent sted. Det gør vi således. Følg nu godt med. Først lukker vi GeoGebra. Så går vi ind i Finder. Den sidder sådan derude. Så trykker vi på overførsler. Så finder vi heroppe i søgefeltet GeoGebra. Og der. Og så flytter vi simpelthen dette program over i mappen programmer, som er hernede. Nu er programmet i programmer. Tak for i dag, og godt I ville se med. Ses i næste uge, samme tid, samme sted.